På flere BMW'er er der ikke kromrør, men der er der bærkugler på i stedet for forgaflerne. Og de bærkugler, de kan godt blive slidt med tiden. Så det er vigtigt at få dem skiftet. Det ser sådan her ud. Og jeg har faktisk været ude og investere nyt værktøj for at kunne skifte de her bærkugler. Ja, det er min mikrofon. Så blev den lidt så spændt. De skal også have Loctite, de her bolte her, så